Hej med jer, og hjertelig velkommen til Bob Kanalen, og velkommen til den her video. Godmorgen. Video. Det er torsdag i dag, og ja. Jeg er på vej derom. Eller vi er, Jeppe skal køre mig på arbejde, og så han kan have bilen. Og det er faktisk bare det, der skal ske den primære dag. Og når han så kommer og henter mig, så skal han sætte sig af ved motorcykel, kørekort. Og så skal jeg på lære selv, og det er derfor, jeg tænkte, det var et sjovt vlog i dag. For at se, om jeg kan finde noget spændende til Bips. Så har jeg fået fri fra arbejde. Og it's been a busy day. Jeppe har lige hentet mig. Nu holder jeg ude foran, hvor han tager motorcykelkørekort og sat ham af. Og så vil jeg faktisk hen til det der lærer selv. Det er JBS Textile Group, der holder det her. Og der står der børnetøj, og det er det, jeg sådan primært kunne hen for. Jeg føler, det er mest til mænd, når jeg sådan hører JBS. Men jeg tænker, det må komme an på en prøve, medmindre der er asylankøs. Jeg gider ikke. Og så er der faktisk også endnu et lærer selv ikast med alle mulige sådan noget lifestyle hjemmeprodukter og sådan noget, og Nicolas Vage og sådan noget, og det elsker jeg. Så det gør vi på vejen hjem også. Så nu starter vi lige med at køre JBS og se, om de har noget til Bips. Jeg har en lang arbejdsdag stadigvæk foran mig. Vi er lidt presset. Jeg er lidt presset, fordi jeg skulle bare om 200. Så har jeg lige lidt meget, jeg sådan skal have styr på. Men ja, det vækster vi. Det er endnu problemer, jeg skal hente hjem igen kl. 9. Så har jeg lige en masse timer for mig selv. Jeg kommer ud. Wow. Og altså, og ikke fordi der var mega mange mennesker. Det var heller ikke fordi det var noget rupura for det der JBS halløj. Men jeg fandt der lige et par bambusbodyer til Bips, som normalt koster 190 og fik dem til 40 kroner stykket. Så, og det er sådan nogle, der er mega bløde. Bare tre i hvid i forskellige størrelser, to med langærmet, en i kortærmet og en lyserød. Alt fra 56 til 74. Så tænkte det er sådan noget. Det, altså bodyer tror jeg bare ikke, man hygger ned på. Og ja, så det købte jeg. Simpelthen. Nu kører vi til Ikast og kører på næste lærer selv. Så er jeg hjemme igen. Jeg fandt lidt på det der lærer selv. Det var sådan noget, der hedder Society of Lifestyle, tror jeg, eller sådan noget. De har House Doctor og Meraki og nogle andre sådan nogle ja, interior brands. Så jeg tænkte, nu vil jeg lige vise jer, hvad det er, jeg endte med at finde. But first, det er til Bips. Så fik man sådan nogle sikker her. Den første, jeg fandt, det var en helt almindelig hvid body i lang. Det her, det er en størrelse 56. Og jeg fandt den også i en størrelse 62. Også med lang. Jeg tænker, det her, det er sådan noget basic, man bare kan bruge. Det er easy peasy, det er sindssygt blødt, det er rart at på. Og hvem kan ikke godt lide sådan noget bambusmateriale? Så det skulle vi have. Den koster normalt 190, tror jeg fik sagt det. Og man fik den på 40 kroner. Så jeg tænkte, at jeg kunne godt købe det her. Så købte jeg også samme, bare i, med kortærmer. Og det var en størrelse 74. For at det hele ikke skal være for hvidt, ja, det synes jeg er alt for basic, så købte jeg også en i lyserød i størrelse 68. Også bare sådan helt almindelig basic. Mega, mega blød. Det er det her bambustik. Altså, det minder lidt om Joha. Det er sygt lækkert. Og så kan jeg videre til det andet der. Det var i Ikast. Og der fandt jeg også lidt. Primært til udenfor, faktisk. Jeg fandt blandt andet to, altså nogle lysestager her. Som jeg synes var vildt fine. I sådan noget, det ved jeg ikke, meleret-agtigt, de er brune ind i, men sådan noget her. Jeg synes, det var super fint. Vi vil nemlig gerne, altså udenfor her til sommer, skal vi jo ligesom have fundet på noget. Og jeg har fundet sådan et bord, jeg gerne vil have. Og der synes jeg, det kunne være vildt søde at have stående på. Så vi vil nemlig gerne prøve at have sådan en lounge-område, og så vil vi gerne have sådan, ja, et, altså sådan en bordbænke til at spise sådan noget. Så dem købte jeg to af. De kostede 30 kroner stykket. Det var ret billigt. Så var der også det her Meraki lys, som ser sådan her. Det dufter bare sådan lidt af sæbe, faktisk. Det havde en fejl, og det kunne godt blive lidt fedtet, og så ser det lidt gulligt ud. Og det kan selvfølgelig også godt se sådan noget ved det nede. Men jeg tænkte, at pyt med det. Den har kostet 60 kroner, så tænkte jeg, så kunne den måske også stå udenfor til sommer, eller så kan den stå på badeværelset eller hvor det var. Det går nok. Så er det sidste, jeg fandt, er også til udenfor. Og det er sådan to store krukker her. Store, store. De er okay størrelse. Der er denne her, som er sådan lidt mere en beige.
Jeg tænkte, at sådan en her kunne godt, jeg ved ikke, om man sådan kan fornemme størrelsen lidt større end mit hoved. Men jeg tænkte, de her kunne godt stå ude på det sådan hvidt bordbænkesæt, jeg har fundet med nogle krydderurter i. Det tror jeg kunne være ret flot. Der var, ja, denne her beige farve og den anden farve, så sådan her ud. Den synes jeg var helt vildt flot. Jeg kan bare ikke finde flere af den her, men jeg tror egentlig også, det er meget fedt, at det er sådan, at modspil, så der er den beige og denne her. Og så kan vi stå der med sådan noget timian eller noget, eller i på det der hvide bord. Det tror jeg giver en god kontrast med lysene og måske, ja, hvad ved jeg. Jeg er jo på barsel hele sommeren, så jeg tænker, at det må godt være lidt ekstra hyggeligt derude. Der går lige en måned eller to eller tre, før vi sådan rigtig kan komme i gang derude. Men nu har jeg købt dem her, så må de jo skulle ud og stå. Så det var meget nice, og så kom jeg til, at Jeppe, han har fikset eller sat reolen op ovenpå på lillepigens værelse, og det har så filmet et andet klip, at jeg sådan har set. Så det må I vente med at se, til sådan hendes værelses update kommer ud. Men det ser nice ud, I kan godt glæde jer. Nu vil jeg, jeg er sulten, og vi skal være spise klokken 9:30 i aften, sådan at når Jeppe kommer, når han er til musikkegård, fordi han kommer lidt sent hjem. Så jeg vil spise mig noget havregryn nu. Og så vil jeg fjerne min makeup. Og så vil jeg sætte mig i sofaen. Godmorgen. Nu er det blevet lørdag, og klokken den er blevet. Så skal du tænde. Dumme. Den er blevet 5:10, og vi er herude i døren. Vi har en lang dag foran os. Vi skal til Aarhus lige en kort tur. Så skal vi ned til mine parents, først min mormor og fejre hende. Så skal vi også til mine forældre, eller min, hvad hedder det, min mor og papfar og lillebror. Og vi skal spise aftensmad. Og det er sådan egentlig the main plan. Men nu skal vi først noget meget vigtigt, som vi har glædet os meget til, ikke også, skat? Vi skal ind og hente barnevognen til Babs, som de, jeg behentede tingene i går. Alt det, som sådan var, ligesom havde været rest på nær barnevognen, fordi den kunne vi ikke have. Og så ville jeg også lige samle den til os. Så det ville jeg gøre til i dag. Så vi kører hen fast, kører den op til Jeppes forældre, fordi man må ikke, ifølge gammel overtro, have den hjemme, før hun kommer til verden. Så den skal derop og stå. Så den her vil lige køre derop. Og så dribler vi til Aarhus, hvor vi både skal, jeg skal hente et par sko, som forhåbentlig er blevet repareret. Han vidste ikke, om han kunne. Og så skal vi lige skyde en kampagne, inden vi så videre. Og i mellemtiden, jeg tror, når vi lige er inde i byen, inden vi lige går ind til kære børn, eller når vi lige har været derinde, så skal vi lige ind og have en iskaffe. Og en kaffe. Jeg glæder mig. Jeg føler helt, at jeg glemmer, hvordan den ser ud. Fordi det er sådan 2 måneder siden. Barnevogn. Ja, ja. Men 4 hjul. Håndtag. Og sådan lidt dum. Sådan lidt hvad? En dum på lille pins blik. Super. God beskrivelse. Tak skal du. Hvad? Nå. Er du god? Det kan du ikke. Ja. Sådan, skat. Første gang. Ja. Er den låst nu? Ja. Nu ser den for ud. Det er den ikke helt. Ja. Sådan der. Er den låst nu så? Ja. Fedt. Den kan ikke være der. Kan den ikke godt komme lidt længere ned? Eller hvad? Her. Hvad lader du mig med at ødelægge den første gang? Men voilà. Godt, vi får en større bil. Det er godt, vi får en større bil. Holy moly. Så er vi videre på farten. Vi har lige lavet lidt om i planerne. For vi nåede ikke til Aarhus, som vi ville, fordi vi faldt i snak hos Jeppes forældre. Vi skulle lige aflevere barnevognen, og så skulle vi jo lige, den skulle lige testkøres lidt. Den skulle lige have en lille tur rundt, vi skulle lige prøve at skifte det hele. Og lidt, det kunne ikke lade være. Og din svigerfar, han skulle lige prøve at køre den. Også det. Så vent lige med at være der og lige at spise lidt snacks og noget i stedet for. Så jeg tænker, at vi tager Aarhus i morgen i stedet for, så jeg kunne hente min sko, og jeg kunne få skudt en kampagne. Så nu er vi på vej ned til
min mormor. Og vi har blomster med. Fine, der står lige der. Og vi er for sent på den lige. Jeg skulle til at sige, som altid er for sent på den, men denne gang føler jeg faktisk, at det er min skyld. Jo. Nej. Det er der planlægger. Du stod bare snakket og sludret. Det gjorde du nok. Ja, jeg prøvede at vise min telefon til dig på gangen. Sådan, hallo. Det er dig, der er kalenderen hjemme også. Ja, kalenderen, men du er tidsstyren, fordi du ved godt, jeg kan ikke styre tid. Det viser vi igen. Ja, men så kunne du bare have taget over. Den her, den er, it's on you. I'm so sorry. Ja, så det er... Det er vi bare nede nu. Vi har fået en masse ting hjem fra kærebørn, som vi bestilte for 100 år siden. Det hentede Jeppe i fredags, og så hentede vi barnevognen i går. Men nu har jeg besluttet sig for, at han har simpelthen ventet i spænding på at få lov til at samle trip-trap-stolen. Så det skulle han have lov til. Det skal han have. Ja. Se, det er en flot farve. Vi har købt den i, hvad den hedder, sådan noget, et eller andet grå. Så den skal vi have stående frem i 3 måneder nu. Jo. Der står ikke noget. Hvor står det henne? Ja. Nå, Hazy Grey har vi her. Vi købte den i. Og så har vi købt den her sådan baby newborn set til. Men altså, jeg vil jo gerne åbne autostolen. Ja. Må jeg godt det? Jeg kan også lige være lavet noget for brorstemmer. Nej, det må du finde væk. Men det er godt, at du var sådan, jeg vil være med. Ligesom jeg har det tit. Det her har jeg til gengæld glædet mig til. Et mundrum. Den er altså tung. Hvad? Den er tung. Det er også tung. Ja, ja. Der var den stadig tung. Den her fra Maxi Cosi. Og det er godt, den lige kommer lidt ud. Den lugter lidt af fabrik. Den nye. Ja. Så har vi den altså bare her. Så. Det er den, vi har købt. Maxi Cosi Pebble 360 Pro. Jeg kan ikke huske så meget om, hvad den kunne. Den kan alt det, de andre også kan. Det var lidt det, der var sådan pointen. Og så det her med, at i familyfixen, eller i isofixen. Den kan ligge længere ned. Ja, ja, den her kan ligges. Den kan sådan trækkes helt ud næsten. Det kan jeg ikke huske, hvad man gør. Det, den kan specifikt sådan, i den der familyfix, det er, at man kan både dreje den rundt, det kan de fleste, men så kan den også hives ud af bilen. Og det synes jeg er mega smart. Kan I se mig ret rundt sådan her? En lille bæs. Det må næsten være sådan her end også den. Er du god til det der? Mhm. Altså. Så pakker vi den her. Skal vi kigge ind? Så har vi købt den her til. Det her newborn set. Okay, man skal faktisk bare, den er ready til at sætte på. Så er det bare den her, man sætter på, så hun kan ligesom ligge i den her. Hvis hun er sådan en baby, der gider ligge i sådan en. Og så selvfølgelig er der sådan en, der kan sidde på her, så man ligesom kan have sådan en uro henover. Og så sådan nogle extended gliders til selve stolen. Det er smart. Nu må vi se, om hun gider at ligge i den. Så. Fik Jeppe simpelthen samlet den, nu har han godt lige kørt. Og så satte han også lige den her på. Det er jo den, hun sådan kan bruge, ja, som jeg pakkede ud før. Til at starte med, fordi hun jo kunne kan sidde i den på den her trip-top-stol. Ja, og så sætte den lidt sådan her. Så that's the chair. Nu er vi bare klar. I hvert fald på den del. Og så står autostolen der. Den skal vi lige finde en bedre plads til. Det føler jeg er det første, sådan, der kommer frem til hende. At stå, så det sådan er klar. Der er 3 måneder endnu, så det er jo ikke fordi, at... Altså, den behøver ikke stå fremme. Vi blev enige om, at det var fordi, at
Du kan lige så godt pakke den ud og samle den. Vi har et vennepar, hvor at når de er her, så den ældste, han skal sidde på en almindelig stol, og det er altid sådan lidt. Han har bedst at sidde på en trip-trap-stol også. Kommer vi højden, så vi bliver nødt til at godt samle den, og så tror jeg bare lige, at vi får sjovt at prøve at sætte den her på. Sådan så at, ja, vi kan se, hvordan det så ud. Nu tror jeg faktisk, jeg vil gå ovenpå, og så vil jeg lige prøve at kigge lidt på børneværelset, og det er jo i en anden vlog, at jeg filmer til det, så den må I lige vente spændt på. Jeg tænker ikke, den er kommet ud inden den her, men den kommer der helt sikkert snart, fordi at vi er så godt i gang med at få ordnet det op. Så nu vil jeg hoppe ovenpå, tage min pose blandt sindslægt med, tage min flaske vand, og så vil jeg hoppe op og kigge lidt på det, og se om jeg kan komme lidt videre.